Motor-TV special om lastbiler ser denne gang på lastbilens mange veje til grøn omstilling. I branchen bliver der gjort rigtig meget med længere vogntog, større læs, køreuddannelse, vindglatte lastbiler, tilbehør, der sænker luftmodstanden yderligere, telematik, der holder styr på alle lastbilerne og meget mere. John, du er jo bestyrelsesformand for lastbilorganisationen ITD, og du er også vognmand. Så du kender jo alle de der ting, der bliver sagt om vognmændene. I larmer, I fylder, og I sviner osv. Men hvis vi nu går en tand videre og så siger, det her med grøn omstilling, det er jo på mange slæber for tiden. Hvad siger lastbilbranchen til det? Hvad gør I der? Jamen, vi gør det, vi kan, og vi er godt klar over, at det der emne, der hedder grøn omstilling, det er kommet for at blive. Det er vi helt med på. Men vi har nede ved ITD, der har vi sådan en slogan, der siger, at vi skal være sorte, før vi kan være grønne. Og det er ikke noget med, at vi skal udlede noget, der er sort. Og sådan. Det betyder, at vi skal have en sort bundlinje. Det vil sige, at vi skal kan tjene penge, for at vi kan være grønne. Hvis ikke vi tjener penge, så er der ikke penge til det. Og det, der er det store problem for os vognmænd, fordi vi får ørerne tudet fulde af grøn omstilling dag ud og dag ind, det er prisen på grisen. De der grønne lastbiler, de er forholdsvis dyre, så det er et stort problem for os. Plus at der er noget teknologi og noget infrastruktur, som ikke er helt på plads til, at vi kan lave grøn omstilling her nu. Og det, du tænker på, det er el-lastbiler og deres rækkevidde og mulighed for at tanke op? Ja, det er jo det store emne, det er jo de der el-lastbiler. Og vi har nogle danske politikere, som beslutter sig for, at det er det eneste saliggørende, det er el-lastbiler. Og det er jo også fint, for vi kan godt købe en el-lastbil, men vi kan ikke få den ladet op ret mange steder. Jeg tror, i dag, der er der 5-6 ladepunkter i Danmark. Det kan godt være, der kommer lidt flere, men det er i det lav. Det er jo ikke ret meget, selvom Danmark er et lille land, men når du kun kan køre 350 km på en opladning, så skal der mere end 6 ladepunkter til, før at vi kan bruge en el-lastbil i vores daglige arbejde. Det er jo også noget af en forskel, om man er en lille vognmand eller en stor vognmand? Bestemt. Det er jo prisen på de der elkøretøjer, som den er jo cirka 3 gange så dyr som en konventionel diesellastbil. Så det vil være sværere for en lille vognmand at kan stille med den økonomi, der skal til for at købe sådan et grønt køretøj. Sådan hvis man skal sætte det lidt op og sætte lidt tal på, så sådan en lastbil, vi står foran her, det er en konventionel diesellastbil. Den koster i rundetal 1 million kroner i dag. En el-lastbil koster 3 millioner. Hvis så man skal have den finansieret, det er de færreste, der har 1 million kroner, eller 3 millioner kroner for den sags skyld, bare lige at rykke op af baglommen til indkøb af et nyt køretøj, så skal man have det finansieret. Men som man sikkert også kender fra sin private økonomi, hvis man køber et hus eller en bil, så skal man have en udbetaling. Og den udbetaling, den svinger tit mellem 10 og 20%, eller op til 25% måske. Jamen så for 1 million, det er jo ret let at lave ud. Hvis vi siger 20%, det er jo så 200.000. Det kan du gange med 3. Det vil sige, det er 600.000 kroner, du skal have i udbetaling til en el-lastbil. Det er de færreste, der har en økonomi, hvor de bare lige trækker 600.000 ud af driften for at købe en el-lastbil. Og så kan man sige, bliver det lettere for de store, fordi de skal jo betale det samme. Ja, det skal de. Men de har en væsentlig større økonomi. Det man på moderne sprog kalder cashflow. Det vil sige, at der er jo noget mere, altså en større mængde penge, der figurerer rundt i den økonomi. Derfor er det lettere for dem at investere ind i det, som den lille vognmand. Så det bliver virkelig en udfordring. Og det er faktisk noget af det, der bekymrer mig som formand. Ikke fordi, at der er forskel på de store eller de små, men det, der bekymrer mig rigtig meget, det er, at vi får en centralisering af vores transportbranche. Lidt som man har set i landbruget, hvor de små landmænd, de kan ikke klare mosten længere, og så bliver det større og større enheder. Det tror jeg, det bliver også udkommet inden for transportbranchen, hvis ikke vi tænker os rigtig grundigt om. Så bliver der ikke plads til de små, så bliver der kun større og større enheder. Og det kan jo selvfølgelig være godt nok, men jeg synes jo, at nu er det jo fordi, jeg selv er en lille vognmand, og der er rigtig mange små vognmænd i Danmark. Jeg synes, det kan noget, at det ikke nødvendigvis bare er vækst, der skal være det afgørende for, at man driver en forretning. Man kan godt drive en god og en sober forretning, selvom man er en lille størrelse. Men det bliver man afskåret fra, på grund af den økonomi, der spiller ind her. Scania, der blandt andet producerer el-lastbiler, kan berette om nye versioner, der kan klare større last. Nu her 1. maj, så sætter vi det største elektriske vogntog i drift i Danmark, som DSV Transport har lavet en 5-års aftale på, og det er en 3-aktet trækker med en 4-aktet tipsættevogn, så det er 56 ton, der skal køre materialetransporter i Københavnsområdet. Den har en rækkevidde på 225 kilometer, og så siger man, det går jo ikke, hvis man skal til Hamburg, men det skal den her heller ikke.
Den skal køre i Københavnsområdet, og den får så en lille top-opladning på måske kvarter 20 minutter i løbet af dagen. Fordi vi ser, at den i nogle dage måske kommer op og kører en 240-250 km. Så det kommer egentlig til at fungere rigtig fint. Og så i bysammenhæng er det jo fantastisk, fordi det foregår helt emissionsfrit, og der er ikke noget støj fra bilen. Udover at den laver 80% i CO2-reduktion. Og i det takt med, at Danmark laver mere og mere grøn el, så ender det jo med, at vi har 100% CO2-reduktion på den. Det typiske omkostningsforøgelse, hvis man kører med el, det er, at i bedste fald, så har man måske en 5% forøgelse af transportudgiften, som transportkøber skal betale, og så kan det gå op i den dyre ende, så kan det blive op mod 20% fordyrelse. Og det er jo det, der også er en af hemskoene ved omstillingen, det er, at man skal have en transportkøber, som godt vil betale den ekstra pris. Vi besøgte en af de markante vognmænd, Alex Andersen, der har hovedkontor i Odense. Michael, du er jo direktør for Alex Andersen, som jo er en af de største vognmænd herhjemme. Og hvis jeg nu siger grøn omstilling og lastbilens vej dertil, hvordan takler I det? Jamen, vi kæmper med det som nok de fleste andre. Vi prøver at finde alle de her mulige veje, der er til grøn omstilling. Der er ikke kun én vej, der er mange veje. Der er modulvogntog, der er duovogntog, der er elektriske biler, der er alle mulige veje derhen. Og for vores vedkommende, der har vi startet sådan lidt i det små. Vi har lagt solceller på tagene til at drive alle vores batteripakker. 12 volt på kølemaskinen, 24 volt på liften, så vi sparer alle de her batterier, de går til grunden, og de skal skiftes hele tiden. Vi har Icelander på, som er den her aksel, der driver kølemaskinen, og traileren den kører. Så for os er der rigtig mange veje til at blive grøn. Hvad tror du, der bliver noget af det mest dominerende hen ad vejen i den nære fremtid? Altså i den nære fremtid er der ingen tvivl om, udover alle de ting, jeg lige har nævnt, så er der ingen tvivl om, at det er el-lastbiler. Det er el-lastbiler, der er inde lige nu, og teknologien den udvikler sig helt enormt, og det går stærkt. Vi er oppe på måske omkring 500 eller 550 km nu på en opladning. Og priserne er også kommet lidt nedad. Den er stadigvæk i hvert fald dobbelt så dyre eller mere. 3 gange så dyre måske som en diesellastbil, men det bliver bedre og bedre. Så i det nære, der er det el-lastbiler. Men det kræver også, at vi har infrastrukturen. Det vil sige alt den el, vi skal bruge, og det er en kæmpe udfordring. Har I selv el-lastbiler? Vi har ikke el-lastbiler i dag. I dag, der kører vi, ud over vores diesellastbiler, der kører vi med vores biogaslastbiler, som vi har 7 af. Vi har overvejet at lægge nogle ordre ind på el-lastbiler, og det går vi og roder med lige nu, hvad vi skal gøre. Men det kræver også, at infrastrukturen er på plads. Så det er helt klart med i vores overvejelser lige nu. Vi skal have politikerne til at tone ren flag. Vi skal være helt sikre på, hvad det er for en drivkraft, der er den bedste, og hvad landet satser på. Vi skal have nogle enkle, ubiokratiske regler i forhold til tilskudsordninger osv., fordi det vil kræve tilskud for, at vi kan få den tunge transportbranche omstillet til noget mere grønt. Det er der slet ingen tvivl om. Jeg tror ikke på, at vi kan sende hele regningen videre, hverken til vognmænd eller vognmændenes kunder. Så vi skal have hjælpepakker, og det skal være ubiokratisk. Og der er så ikke nødvendigt at ansætte op til flere djøffer for at finde ud af, hvordan vi søger de puljer. Vi fik en aftale med vores transportminister, Thomas Danielsen, om en snak hos vognmandsfirmaet Frode Laursen i Vitten, lidt uden for Aarhus. Thomas, du er jo vores transportminister, og du er også uddannet mekaniker inden for lastbiler. Ja. Så du må være den rigtige at stille spørgsmålet til. Hvis jeg nu siger lastbiler og grøn omstilling, hvad siger du så? Ja, det går rigtig godt hånd i hånd, eller det vil sige, det skal faktisk gå godt hånd i hånd. Og der er ingen tvivl om, at den tunge vejgodstransport, den står for en stor del af vores CO2-udledninger, og det er noget af det, vi skal have gjort noget ved. Så der er en lang række muligheder, som vi skal gribe, og så kommer det til at gå godt hånd i hånd. Og hvad er det for nogle muligheder, du ser, og I ser det i regeringen? Jamen altså, jeg synes, vi skal gribe de lavt hængende frugter først og fremmest, og det er jo for eksempel at give lov til at køre med længere lastbiler og tungere lastbiler, sådan at den motor, der er startet, den kan lige så godt trække nogle flere varer, i stedet for at der er flere biler om at trække den samme mængde varer. Og det er jo derfor, vi blandt andet har taget hul nu på den første forsøgsstrækning med dobbelttrailer, som man kan se bag ved mig her,
hvor altså en lastbil kan trække 2 trailere. Det er jo godt for klimaet, og det er godt for vognmandens pengepunkt. Og så er der jo den, der er foran, der trækker. Hvad skal der til her? Jamen, der kan vi jo gøre flere forskellige ting. Altså, vi understøtter lige i øjeblikket, at man kan omstille til nul-emissions lastbiler, og det gør vi blandt andet ved at lige stille til hul på nogle puljer. Vi har lavet en enkelt forsøgspulje på en 40-50 millioner af den omegn. Og den viste faktisk en ret god skyggepris i forhold til, altså, hvor meget value for money får vi ud af at støtte, når vognmændene går ud og køber nul-emissions lastbiler. Og lige nu er det batterilastbiler, som er mest fremme. Og det tror jeg, vi kommer til at se mere af. Nu det der med el-lastbiler, der er det jo noget med rækkevidde, og der er noget med infrastruktur til at få det ladet op osv. Nu nævner du selv lavt hængende frugter. Hvad med sådan noget som HVO, som man kunne bruge her og nu? Jamen, jeg synes sådan set, at man skal have lov til at have teknologifrihed. Men der er nogle begrænsninger i forhold til, hvad EU de vil anerkende som grøn omstilling, og altså en måde, hvor vi sådan, hvad skal man sige, aktivt politisk skal støtte det. Og det er ikke lige nemt inden for alle teknologier. Men det ændrer ikke på, at vi skal jo støtte det alle de steder, vi kan, sådan at vi får tungvognsbranchen gjort så grøn som muligt, så hurtigt som muligt. Nu har jeg jo snakket med ret mange i branchen, og de kommer lidt ind på, at vi måske skal have fat i en eller anden form for mosaik med, at vi skal have en blanding af det ene, brint og HVO, som kan blandes i diesel, som det er nu osv. Ja. El-lastbiler, det duer ikke syd for grænsen, og de lange stræk. Så kunne man forestille sig, at afgiften på HVO måske bliver sænket, fordi at, det vil jo også være ekstra godt for branchen? Ja, altså... Man kunne forestille sig, jeg er enig, at vi skulle lave den her mosaik af forskellige ting. Det er bare ikke sådan, at vi politisk kan diktere, hvor langt fremme de forskellige initiativer eller tiltag, som kunne være en del af mosaikken, de skal være eller er. Og for eksempel brint, det er stadigvæk i det meget tidlige stadie. Så vi forventer behovet for en brintinfrastruktur sådan for alvor fra 2030 af. El-infrastrukturen, den bliver enormt ambitiøst udbygget, ikke bare i Danmark, men i hele Europa, hvor der maksimum skal være 60 km imellem hver ladepunkt på TEN-T-nettet. Og det vil sige, det er også selvom du kører uden for Danmarks grænser. Og så er teknologien også bare længst fremme i forhold til nul-emissions køretøjer. Det betyder, at over 50% af den kørsel, som en almindelig lastbil i Danmark har i dag, kan faktisk ordnes, uden at man skal lade undervejs. Og det vil sige, at du bare kan nøjes med at lade i garagen. Så hvad er udfordringen så? Jamen udfordringen er jo prisen for bilen, og det er også derfor, vi hele tiden kommer tilbage til de her støttepuljer til at være med til at skubbe det her positivt i gang. Men altså, stor ros til branchen, fordi at de jo faktisk allerede i dag køber flere el-lastbiler, end vi havde ventet i 2030. Så altså, de har jo et nysalg generelt, der er over 4%, og vi havde troet, at det ville være noget lavere politisk. Så branchen vil gerne det her, og de tager en lang række initiativer. Så den her mosaik, den kommer helt sikkert. Nu er det sådan en el-lastbil. Den koster jo 3 gange så meget som en diesellastbil. Og nu har jeg talt med nogle tyske eksperter, som siger, at de der batterier, når de er blevet 4-5 år gamle, så er de altså lige til at skrotte, mere eller mindre. Og de kan ikke genbruges. Det er jo også et issue, der måske skulle tages med i beregningerne. Ja, altså de der miljøomkostninger, det footprint, der er ved en batterilastbil, det er enig i, der skal batteriet jo være en del af de beregninger. Der sker utrolig meget på batteriudviklingen nu om dagen. Også i forhold til bevidstheden om, at falder der en enkelt celle sammen, så er det ikke sådan, at hele batteriet skal kasseres. Der sker en hastig udvikling, som gør, at man rent faktisk kan reparere på de her batterier, på cellerne osv. Og derfor så er det også en del af den udvikling, der vil komme. Man kan godt spørge politisk, hvad er det, man vil satse på. Jeg synes ikke, det er så interessant, hvad vi politisk vil satse på. Vi skal i høj grad også sikre så meget teknologineutralitet som overhovedet muligt. Jeg kan bare konstatere, både når vi været på messer og så videre, og kigger ud i branchen, at det branchen satser på, det er batteri. Og det må vi jo så prøve at sikre de bedst mulige rammer for. Og der bliver en overgangsperiode, hvor det bedst kan svare sig for nogen, der kører på diesel, hvor der er nogen, der bruger biogas eller andre teknologier, og så er der nogen, som tager det fulde spring over til batterier. Og så ud over køretøjerne her, hvordan er dit indtryk ellers, at man i branchen gør for at komme den her grønne omstilling i møde?
Jamen, branchen er virkelig langt fremme i skoen. Om det så er branchen selv, der vil det, eller om det er fordi, at dem, branchen kører for, de stiller krav om det, det skal jeg ikke kunne sige. Men det er sådan set også underordnet, fordi branchen gør meget. Branchen sender deres chauffører på kurser, så de kører mere miljørigtigt og sparer på dieselen osv. De bliver first mover, både her ved Frode Laursen, men jeg kommer også lige fra et besøg op ved Thise Mejeri, som også har forsøgt sig nu med den første nul-emissions lastbil. Og det vil sige, at man gør sig nogle erfaringer hver især og ser, hvordan man kan indrette sin drift eller sin kørsel generelt her. Så jeg synes faktisk, man gør virkelig mange ting, og det er jo selvfølgelig bare positivt. Og alt det i den mosaik, det skal jo så bringe os i mål i forhold til, at vejgodstransporten også har et væsentligt mindre CO2-aftryk. Allan, du er transportdirektør her ved Frode Laursen, og der er jo noget, der hedder grøn omstilling. Hvad gør I for den? Vi gør mange forskellige ting i forhold til den grønne omstilling. På vores lager, der arbejder vi noget med, der hedder Green Warehouse Vision, hvor vi udvikler vores nye bygninger, lagerbygninger, efter nogle nye grønne standarder. På vores transportdel, der laver vi nogle forskellige tiltag, som blandt andet indbefatter HVO-diesel og kørsel på biogas, som er nogle overgangsteknologier, vi har taget i brug for at fremme den grønne omstilling. Der er jo ingen tvivl om, at der er meget investering og mange ting, der skal lægges om, når man snakker grøn omstilling i tung transport. Så vi kan ikke lykkes med alt fra dag et, men vi kan starte ud med at arbejde med de ting, der er tilgængelige for os, og det er det, vi går ind og gør. Og så holder der en vogn bagved dig, hvor der står 100% powered by electricity. Ja, det er jo en lastbil, som kører 100% på el, og som er vores første el-lastbil i Frode Laursen. Den fik vi i 2023 sidste år leveret, og den har været i gang siden og kører i dag i et toholdsskift, så vi får udnyttet den maksimalt, så den kører både dag og nat med 2 opladninger om dagen. Og hvad gør I ellers for at komme den her grønne omstilling i møde? Jamen udover, man kan sige, lastbilens teknologi og ændringer der, for at, både om det er drivmiddel, man kører på, om det er HVO, diesel eller biogas eller el, så prøver vi at arbejde med de muligheder, vi har for trailerens dimensioner, altså at vi kan have længere trailer og mere gods på trailerne og væk på trailerne. Heriblandt prøver vi at arbejde med Duo 2-vogntoget, som er lovgivningsmæssigt bestemt, at vi må køre med her fra 1. januar 2024 på en særstrækning i Danmark, og den har vi taget i brug. Og hvordan er jeres erfaringer med det? Vores erfaringer, de er gode. Vi har kørt i et par måneder nu, og for os er det en naturlig del at gå ind i den her del, fordi vi var blandt os de første, som startede ud på modulvogntog, da det for en del år siden blev implementeret i Danmark, og kører i dag med over 100 modulvogntog rundt i Norden. Så for os er det en del, som er meget naturlig, og som fungerer godt i vores setup. Hvad så med jeres chauffører og den grønne omstilling? Jamen det er jo også et rigtig godt punkt, og et punkt for sig selv, fordi vores chauffører, de er jo en vigtig del af den grønne omstilling, for det er jo dem, der skal bruge de her redskaber og værktøjer, og det er jo der, at varen, kan man sige, skal leveres på den grønne omstilling, når rammerne er der. Vi har i flere år arbejdet med chaufførernes kørestil på vores diesellastbiler med rigtig gode resultater, fordi vores chauffører har taget det til sig og kører på en anden måde, som er en stor ting, når man kører lastbil, men som vi kunne se et stort resultat ud af, at vi sparer diesel, hvis man kører på en optimal måde. Volvo har for ganske nylig præsenteret en ny FH16 Aero-model, der er blevet mere vindglat. Det er blandt andet opnået ved at forlænge fronten, naturligvis inden for lovgivningen. Store sidespejle er i begge sider blevet erstattet af kameraer, der også glider bedre gennem vinden. Modellen fås både i diesel- og el-version. Ifølge Volvo er resultatet en reducering af forbruget på 4%, hvilket jo er en markant forbedring. Morten, du sidder med sådan en sjov lille dimsenot der, som kan være med til at forbedre miljøet. Ja, det kan den. Den kan forbedre miljøet, men man kan spare brændstof, og man kan spare CO2. Ja. Og nu, når man kigger på den, så kunne man jo godt få mistanke om, det måske kom fra Kina, sådan en ting der, men det gør den ikke. Nej, den kommer den ikke. Den kommer fra Danmark. Produktionen er dansk med beliggenhed på Fyn, så det er 100%
herfra i Danmark, ja. Og hvad er det så, den gør? Jamen det, der sker ved køretøjer, det kan være en campingvogn, en lastbil, en bus, en personbil, hvad end det måtte være. Når den kører, så har man det, man kalder for et drag, eller et vakuum bagved sig. Der kommer en masse turbulens bagved. Og det bruger man rigtig meget brændstof på at trække med sig, når man kører igen. Så det, at en V-spoiler det gør, det er, at den går ind og optimerer aerodynamikken omkring køretøj, så den kommer nemmere igennem vinden. Og når man kommer nemmere igennem vinden, så sparer man brændstof. Og når man sparer brændstof, så sparer man CO2. Ja, og der er jo både nogle gode tal på det allerede, og så er I stadigvæk i gang med at teste det. Ja, teste, det vil jeg så sige, det synes jeg ikke rigtig, vi behøver mere, fordi det har vi rigtig mange gode resultater på, både for vindtunneltest og også fra kunder, der kører med osv. Vi har blandt andet også noget materiale, som vi har fået fra Region Sjælland, som har lavet deres drift- og klimarapport, hvor de beskriver, at på 10 lastbiler, der har det en besparelse på 15,6 tons om året, bare på 10 lastbiler. Så man kan tænke lidt til, hvor meget det faktisk kan blive til, hvis den hele danske flåde kunne finde på at sætte vores produkt på, hvor meget CO2 vi så rent faktisk vil spare meget, meget nemt. Og de kunder, der så bruger det, hvad siger de til det? Jamen først til at starte med, så skal det lige sætte andet selvfølgelig. Men der går som regel meget kort tid, så finder de ud af, at det er jo ikke kun besparelsen på CO2, eller at deres elbil eller el-lastbil den faktisk kører længere på en opladning. Det er også lige så meget, det er stabiliteten på varebiler. Den bliver forøget kraftigt, for du har ikke den turbulens, der trækker i dig frem og tilbage. Og når du ikke har den turbulens bagved dig, så har du ikke så meget skidt, der kommer bagved, når du kommer på den senere tid på året, når der kommer skidt på vejene. Og det gør jo også blandt andet, at baglygter det forbliver renere i noget længere tid. Du bruger ikke så meget vand til, at du skal vaske din bil. Og så en vigtig ting, det er jo, at vi vil alle sammen gerne vise, uden at greenwashe, at vi rent faktisk gør noget grønt for miljøet. Og der er det her en genial ting, fordi jo ikke nok med, at man rent faktisk får udnyttelse af det, men du viser også både dine kunder og omverdenen, at jeres firma eller mit firma, det er interesseret i at gøre noget for miljøet. Men Morten, det er ikke kun Europa, du udfolder dig i? Nej, bestemt ikke. Vi startede i Danmark jo, fordi Danmark er vores udstillingsvindue og et dansk produkt, så her har vi gjort en rigtig stor indsats for at komme ud til markedet, selvom det er meget konservativt. Men i dag der er vi jo bredt ud i hele Europa, blandt andet igennem Europart, igennem deres marked, eller deres netværk som 28 lande. Vi har konstant udvidelse af medarbejderstaben. Vi har ansat 2 nye medarbejdere inden for de sidste 3 måneder hertil, og vi vokser hele tiden. I USA er vi startet op nu også, hvor vi har ansat en som en gatekeeper, som sørger for det amerikanske marked, hvor vi så også satser på at skal have produktion og så videre derovre også. I vores søgning efter nyt, der kan hjælpe transportbranchen mod grøn omstilling, støtter vi på en telematisk løsning fra Yaxicloud, der blandt andet kan bruges af lastbiler, påhængsvogne, busser samt andet avanceret rullende materiel. Brugerne får her en hurtig og stærk platform til flådestyring og optimering af vognparken. I real-time kan man hjemme på kontoret se, hvor alle firmaets køretøjer er, så alle, der har behov for at vide, hvordan transporten forløber, kan se det. Og kunden kan også følge med, om alt er som planlagt, eller om der er brug for korrektioner, hvis der skulle opstå udfordringer undervejs. Og dette i alle døgnets 24 timer. Desuden kan man se, hvor stærkt lastbilen kører, hvor lang tid bilen holder i tomgang og meget mere. Dermed kan man i firmaet drøfte, hvordan hele kørselsforløbet kan optimeres. Yaxicloud kan lave og udfærdige rapporter til både ejeren og dennes kunde, og disse rapporter kan findes langt tilbage i tiden. Systemet udmærker sig også ved at kunne sende data fra forskellige systemer på køretøjet, som f.eks. kølemaskine, dæktryksovervågning, temperatur på kran eller takografdata, samt temperatur i transportkassen ved dyretransporter, bremsedata på trailer og helt nøjagtige hjulkilometer osv. osv. Kort og godt kan systemet tilpasses og levere præcis de informationer, som vognmanden efterspørger i telematikverdenen. Og det hele fra én platform i stedet for flere, som man tidligere har set. Kort sagt et system, der optimerer transporten til glæde for miljøet. Det var slut på Lastbil TV for denne gang. Men der bliver ved med at ske spændende ting i lastbilbranchen, så på gensyn.